Ja, jeg hedder Niels. Og jeg hedder Helle. Ja, og for ikke så lang tid siden, der flyttede vi ind i vores nye hus her. Vi har gennem mange år faktisk brugt Phone Store til både vores telefoner og vores iPad og sådan noget, så vi vidste derfor også, at Phone Store også har en ny service, hvor de tager hjem og hjælper med nogle af de ting, som måske er nemmere at få hjælp til i hjemmet end nede i deres butik. Så vi gjorde det, at vi meget tidligt i forbindelse med planningen af vores flytning, så tog vi kontakt til Phone Store og spurgte, om de ville komme hjem og hjælpe os, når vi nu var flyttet. Og fik en aftale med dem, og de kom faktisk også hjem til os og hjalp med tingene. Ja, det var sådan set alt, hvad man skal igennem, når man kommer til et nyt hus, hvor man ikke i hvert fald har haft internet eller elektronik, sit eget elektronik op at køre før. Lige fra wifi, som skulle installeres og aktiveres, til at vi fik vores enheder på, og også de opdateringer, som det viste sig var nødvendige i forbindelse med, at vi nu kom på et nyt wifi og andre ting. Efter ikke så mange timer, så fungerede det hele, og vi var rigtig glade for den hjælp, vi fik. Det var en fantastisk hjælp, vi fik der.